Skal jeg lige på hvordan? Det gør vi. 2 timer og 15 cirka. Hvad er det, vi har skrevet? Det er ikke. Nej, det er ikke. Det var fedt. Det var Det er sgu da cool. Så jeg bliver væk fra mig selv. Hvis I skulle være i tvivl. Ja, det er jeg. Altså, hvor fanden har jeg nu gjort det? Den skulle den her af. Her, ikke noget. Ej, nu har vi jo ikke noget at stille.
senere. Og så 5 meter den anden vej, det giver da ingen, og det giver da ingen mening. Hvorfor har de ikke slået græs ud foran den? Nej. Ej. Det er det. Det er... Ej. Har de siddet der med deres røv? Ja. Det har de. Altså, jeg tænker, det er bestemt fedt, der kan blive men ellers, ja. Det var jo det, de gjorde. Jeg sidder her og have stået op, så